Grunden til, at vi åbnede restauranterne i deres navn, var jo på grund af den store popularitet, som programmerne havde. Og der fik vi jo utrolig mange henvendelser og spørgsmål fra tv-serier, som sagde, hvad kan vi gøre for at komme til at opleve den stemning og den humor og glæde, som I har. Vi vil gerne invitere vores gamle far med på jeres restaurant, eller vores søn på 4 år kunne godt tænke sig at fejre fødselsdag derinde. Det var det, der ligesom gjorde, at vi satte vand over til, at der var mulighed for at lave et interessant restaurantkoncept i det her navn. Det, som hvor vi tænker smalt, det er omkring indretningen, hyggen på restauranterne, det, at det skal være noget særligt at gå på restaurant, at man skal gøre det for at blive restaureret, fordi der er andre, der tager sig af måltidet omkring det. Hvad vi så har på menukortet, det skal mere afspejle deres interesser for gastronomien, som går lige fra bankekød til kaviar. Så jeg tror, at i forhold til andre steder, hvor gæsterne måske køber ind på, at der kan de få en meget specifik ting på menuen, der køber de mere hos os ind på, at her kan de opleve den her entusiasme og madglæde. Det er måske det, der er det smalle i vores koncept. Processen omkring at starte restaurant uden for København og i Jylland, det var jo, at vi fik utrolig mange henvendelser fra gæster i hele landet. Og Nordjylland er et af de steder, hvor brødrene har allerstørst popularitet. Og det var selvfølgelig angstprovokerende at skulle drive restaurant så langt væk fra, hvor vi fysisk er til stede. Men har vist sig at være vi har fået en fantastisk modtagelse af gæsterne i Aalborg. Byen har virkelig taget restauranten til sig som en af deres egne. Og det er jo det, man altid er spændt på, når man kommer udefra og skal ind på et nyt marked. Altså, når vi skal vælge location, så gør vi det, når vi simpelthen ikke kan lade være. Fordi vi har fået så mange henvendelser og så meget interesse for det, og der er en fysisk location, som vi synes ligger rigtig godt, og hvor bygningsmassen matcher den stemning, vi gerne vil skabe for gæsterne, der skal på restaurant. Men det er klart, at når vi oplever at få mange henvendelser og forespørgsler fra en særlig egen i landet, så er det jo noget smir, vi er til falds for. Det vil jeg ikke lægge skjul på, fordi det fortæller jo lidt om, at vi er ønsket der, og vi har nogen, som rent faktisk mener, at vi kunne bidrage med noget positivt til deres oplevelse af at gå på restaurant i den landsdel. TV-bagagen vægter selvfølgelig en del i vores succes, fordi at vi er et eksponeret og et kendt navn og brand. Og det gør det jo på godt og ondt, fordi folk har også så store forventninger, når de kommer til os. Og der er rigtig, rigtig meget fokus på, hvad vi gør. Altså, vi skal heller ikke træde meget ved siden af, før vi bliver slået i hovedet med en forside dagen efter. Men det er lige så meget den gastronomiske bagage, de har med sig hjemmefra. Den fantastiske entusiasme, som de har for maden og måltid. Og det er også derfor, at deres TV-programmer blev så populære, som de er blevet.